Velkommen til det her panel, som ganske enkelt hedder et nyt drengeoprør på vej, spørgsmålstegn. Baggrunden for paneldebatten er, at yngre drenge og mænd højlydt er begyndt at sige fra. De gider simpelthen ikke feministernes diktat længere. Indtil nu, der har vi faktisk ikke hørt ret meget om, hvad drengene selv tænker om det her. Men det er slut nu. En række unge drenge og mænd er begyndt at sige fra. De er rent ud sagt dødtrætte af at få hele deres liv defineret ud fra en eller anden ny feministisk målestok. Ved siden af mig, der er det Oscar Day, som er digter, maler, musiker med mere. Ved siden af ham har vi Frederik Lønborg, student fra Gammel Hellerup Gymnasium og kommende statskundskabsstuderende på Københavns Universitet. Og så har vi i det flotte jakkesæt Emil Salser, digter og debattør. Og så har vi endelig Mike Brun Lander, som kan med i pædagogik og filosofistuderende, og desuden fast skribent på mediet Kontrast. Jeg hedder Marianne Stidsen, jeg er formand for Ord mod Ord, Foreningen for Drenge og Mænds Retssikkerhed i samtykkesager. Derudover har jeg også meget bredt diskuteret MeToo, nyfeminisme, woke, fra den sådan, lad os sige, lidt mere kritiske vinkel. Velkommen til det her panel. Hvis du kigger på, hvordan woke-feminismens ideologi, hvad for nogle overbevisninger, den ligesom er opretholdt af, så er det jo egentlig en historieanalyse i virkeligheden, som hedder, at den hvide, cis-kønnede mand, så at sige, har været på toppen af magthierarkiet altid. Og derfra har han undertrykt kvinden, og undertrykt den brune, har undertrykt de seksuelle minoriteter, og undertrykt det handicappede, altså hele vejen ned. Så for at skabe retfærdighed nu, så skal vi ikke gøre det sådan her, at vi får det ned og får det ligestillet. Nej, vi skal, kompensere ved at rykke hele det her hierarki på hovedet. Og så skaber du jo bare ikke ligestilling, men så skaber du et nyt fjendebillede. Nu har jeg gået rundt de sidste par dage på folkemødet her, og jeg har observeret, at der er egentlig mange lejre og mange telte, som vil tale om køn, som debatterer køn, men de her lejre og telte, de vil ikke snakke med hinanden. Så vil jeg lige henvende mig til dig, Oscar, fordi man må jo sige, at du er en af dem, der har oplevet de hårdeste konsekvenser af nyfeminismen. Du har været dømt, og du har været fængslet efter den, sådan som jeg og den forening, jeg arbejder for, ser det, retsstatsstridige samtykkelov. Jeg blev så ramt af, at jeg havde været sammen med en pige, der havde en kæreste, og så bagefter mente hun, at der ikke var samtykke, og jeg mente, der var samtykke. Og jeg ender med at blive dømt på selve påstanden, altså forklaring mod forklaring. Så det er mit udgangspunkt i det her. Og så har jeg jo måttet sidde i fængsel, der har jeg tænkt lidt over, hvad har jeg oplevet i mit liv, hvordan kan det være, at der lige pludselig er kommet en lov, som der gør, at jeg bare kan blive dømt på en påstand. Og hvorfor sidder jeg her? Tænker jeg tilbage, og så tænker jeg på, de gange, at jeg har argumenteret for noget fra en dreng eller en mands synspunkt, så er det som om, at folk de egentlig helst bare gerne vil lukke debatten ned. Først og fremmest vil jeg jo sige tak til alle mine kære medsøstre, som også er med i dag. Det er jo vigtigt. Altså jeg tror først og fremmest må vi lige frame den, fordi jeg oplever politikere og andre, der simpelthen tager fejl. Jeg har arbejdet som familiebehandler i 10 år. Jeg har aldrig hørt et ungt menneske sige, at han ikke gik ind for ligestilling. Så vi blander tingene sammen her. Det de er imod, og det de føler sig svigtet ved, det er den proportionelle lighed, fordi at min elskede hustru, som jo er en stærk aktør, hun er også bestyrelsesmedlem, det skal man jo være i dag som kvinde, hun vil altså ikke have proportionel lighed, fordi at det ikke er et handicap at være kvinde. Mette Frederiksen har lige været fremme og sige, I må da ikke kritisere mig, jeg er jo kvinde, eller kritikken går på, at jeg er kvinde. Altså, Gud fader, bevar mig vel. Du er den stærkeste og mest magtfulde i vores samfund. Kan vi ikke genere dig, når du er kvinde?
et af de ord, som de her woke-folk i C venstrefløjen rigtig godt kan lide, tolerance, er ikke noget af det, man møder i skolen. Vejen den er besværlig, fordi den kræver, at vi sag for sag får de her ting frem i lyset, som det er, at der bliver smukt vist frem i lyset her, desværre i en alt for lille platform. Men at vi tager de her små ting, vi påpeger problemerne, vi påpeger hykleriet, får det frem i lyset, og tager det sag for sag, og holder fast i den maskuline fatning igennem det, og fornuftens stemme igennem det. Her kommer fjerde bølge, citationstegn. Vrede unge kvinde, er du usikker i din krop, så hop i en crop top. Sådan viser du, at du ejer din figur. Det er empowering. Tak skal I have.